Hvad var det nu oplysningstiden handler om? Var det ikke noget med at se optimistisk på fremtiden? Og tænke kritisk, men fordomsfrit. Jo, det er ganske vist rigtigt. Det var for eksempel tiden, hvor Ludvig Holberg skrev den meget berømte komedie om nemlig mig, den kloge lærte mand. Jeg mener også, at det var her, alle fik mulighed for at blive lært, hvis man ville være med at have pengene. Nå ja, selv dig. Men ikke alle er egnet til at være lærte. Se for eksempel min Red Blue Picard. Se min Fredrøm, altså min bror. Han er bestemt ikke værdig. Hvad med mig, Monsieur? Jeg er vis, og fakta er, at du er en sten. Jeg prædiker med logos, da jeg er lært. Men jeg er en sok, ikke en sten. Han har præget sine følelser, så må det vel være patos. Ja, det må være rigtigt. Han har aldrig noget belæg eller rygdækning for sin påstand. Han er rigtig løgner. Altså, fakta er, at en sten kan ikke flyve, I kan ikke flyve, ergo er jeg en sten. Dette er en prædiken med logos. Nej, det er rigtigt nok. Undtagen hvis man kaster med den. Ergo er I alle sten. Er jeg også en sten, Monsieur? Det er markert at se dig, Jacob. Men hvad er det broderskab angår, så er det noget, som var godt i de gode gamle dage. Men nu kan det ikke passe mig mere. Min bror må vel være meget lært mand, men han er også en stor tosse. Jakob, dine følelser over for Monsieur er forvirrende. Broderskab kan ikke fravælges. Selv jeg, som er en bonde, ved det er fakta. Broder, vi er jo ikke så forskellige alligevel. Fag, ved du overhovedet, hvad astronomi og steder er? Du kan ikke begribe, hvad der findes af mærkværdig viden om himlen. Men det kan jeg. Ja, Montanus er godt nok klog på himlen, men han er nar her på jorden. Undskyld mig. Ikke noget til mig. Men større modsætninger end os findes ikke. Jeg er lært, og I er blot bønder. Så på baggrund af alt denne unødvendige snak, kan vi komme frem til, at alle opfører som fæ. Nej, fakta. Jeg er en klog lært, og I er blot bønder. Man kan sige, at det er lidt ligesom Lars Nielsen, vores lærer. Han er yderst begavet og prædiker altid for sine elever. Han oplyser sine elever med viden og fortæller dem om verdenen. Det er bevist, at jorden er rund. Monsieurs påstand er korrekt. Vi var dumme, selvom Monsieur talte sandt. Betyder det ikke, at han er lært, som han påstår? Den mest højtråbende er måske ikke den bedste. Han burde have brugt sin sunde fornuft og lavet være med at nedgøre os andre. Før han blev lært, var han en dum bonde, ligesom os.